Ej, det her det er anden video i rækken af de 30 punkter, hvor vi skal ind og kigge på, hvordan du kan markedsføre dig selv på sociale medier, hvor det er let og simpelt, og det er med organisk marketing, så du netop ikke skal tænke i, at du skal lægge flere penge i en masse reklamer. Det er, hvor fordelen er med de her ting, det er, at når du så har fundet ud af, hvad er det, der skaber succes for dig, har du mulighed at booste det, så du netop kommer længere ud. Men lige nu der har vi bare fokus på, hvordan du kan gøre det organisk, og simpelthen tiltrække flere potentielle kunder. Og vi kigger nu på de næste 10 punkter, som du kan gøre ud af de her 30. Og vi har tidligere video kigget fra 1 til 10, og nu er det så fra 11 til 20. Så, nummer 11. Del en kundeanmeldelse eller testimonials. Det vil sige, når du har haft en samtale inden, når du har haft en kunde inden, som der har købt et eller andet, eller haft en service med dig at gøre, spørg dem, om de ikke kunne tænke sig at udfylde en formular, hvor de fortæller, hvilken succes har det været for dem at have med det at gøre. Jeg vil gerne lige om det jeg faktisk gerne vil bruge den her til, det er, folk skal ind og fortælle, hvad har det været godt ved at have med dig at gøre, hvad har der været skidt, hvad kan man gøre at forbedre, hvad kan man forbedre, og hvilken oplevelse føler de faktisk, de har haft at have med dig at gøre i forhold til det her, de har netop har købt. Det er nogle af de ting, jeg gerne vil have fokus på, når jeg laver de her formularer, så det ikke kun er ros mig, men nej, faktisk også, hvad kan forbedres, så jeg næste gang kan sikre mig, at jeg leverer endnu bedre over for mine potentielle kunder, eller klienter, i mit tilfælde er det klienter, men hvis det var kunder eller klienter. Så, nummer 11, eller nej, nummer 12 hedder det. Lav en tag en ven kampagne for at øge rækkevidden. Den kan være rigtig fin, hvis det er, at du laver en video, hvor I at tag en ven, hvis de kan se fordelen, hvis du kan se, at det kan forbedre deres liv. Så det er en rigtig god ting. Hvis det er en reklame, så er det lidt tricky, fordi der er en lovgivning, reklamelovgivning, så der kan gå ind og spille et push, om du må eller om du ikke må. Så endelig hold øje med det. Ja, det er lidt forskelligt, hvor grænsen den ligger. Så pas meget på med den her. Hvis det er reklamemæssigt, hvis det er for at skabe en forskel, for at skabe en viden, så endelig sørg for at udnytte den her tag and ven, som du kan se, kunne få glæde af at lære af den her video. Nummer 13. Del din historie om, hvorfor du startede din virksomhed. Det er så mange, som der ikke forstår vigtigheden for vores kunder i, netop at forstå, hvorfor starter du den her virksomhed? Hvorfor ønsker du at gøre den her forskel? I mine opslag til at starte med, jeg gør det ikke så tit nu, men jeg gør det en gang imellem, der går jeg ind og fortæller, hvorfor går jeg ind og laver den her forskel. Da jeg startede med Touretten og lærte fra mig angående Touretten, der fortalte jeg, at mine forældre ikke vidste de ting, jeg ved i dag. Og min mor havde sagt til mig, at hun ville ønske, at hun havde vidst de ting. Derfor gik jeg ind og lavede den forskel med dem. Med læderarbejdet, med læder, ridestøvler og lynlåse, der ved jeg, at der er folk, der leder efter en god skomager, så der netop kan lave et ordentligt stykke arbejde til en fornuftig pris, og ikke tager overpris, og stadigvæk leverer en god kvalitet. Så det var det, jeg gik ind på, og det er derfor, jeg startede den del. Da jeg startede den del. Hvorfor går jeg ind og laver coaching i markedsføring? Jo, fordi jeg ved, der er så mange mennesker, der ikke ved, hvad der skal til. Jeg må sidde og studere. Jeg har studeret i 5 år, eller mere end 5 år, for at forstå alle de her elementer, så jeg netop kan gøre den forskel for mine potentielle kunder. Så igen der går jeg ind og fortæller, at jeg sad fast dengang. Jeg havde behov for de her ting, så jeg kunne skabe de resultater, jeg havde behov for at løfte mig højere op. Derfor laver jeg de videoer. Det er derfor, jeg laver alt det her. For at hjælpe andre, så de ikke sidder fast i den situation, jeg sad i. Da jeg startede med mit læderværksted, der startede jeg med 2.000 kroner på lommen. Det var, hvad jeg havde at gøre det godt med. Jeg havde fuldtidsarbejde ved siden af, og stille og roligt byggede jeg mit ry op. Jeg byggede op, så folk de lærte mig at kende, og derefter begyndte jeg at få flere og flere kunder. Jeg endte ud med at være landsreparatør for Cavallo, fordi jeg tog det et skridt ad gang, og jeg bare leverede, jeg sørgede for, at jeg hele tiden var på og gjorde det bedre og bedre. Så det var nok om mig. Tilbage til det næste. Og det var så nummer 14. Post et billede af et produkt, du bruger dagligt.
Og jeg har jo det her dejlige produkt, jeg altid elsker. Jeg elsker at snakke om den her Bevox balsam. Du har garanteret set mig stille noget information om den før. Den vil jeg kunne dele et opslag med, hvor jeg sidder og bruger den. Jeg kan sidde og vise en video, hvor jeg putter Bevox på noget læder og giver det næring. Jeg kan sidde og vise, at jeg polerer op, og hvordan jeg arbejder med det. Jeg kan lave en video, hvor jeg fortæller om produktet. Jeg kan lave videoer om, hvilke fordele det har gjort for andre, som der har haft med det her produkt at gøre. Der er så mange ting, man kan gå ind og lave videoer på, og lave opslag omkring, og lave fede tekster omkring. Vi skal blot komme ind i ideen om, hvad er det, der er muligt for os. Så, nummer 15. Vær vært for en live Q&A på Instagram eller YouTube, Facebook, hvilken platform du nu arbejder på. Jamie Miner, som er en af dem, jeg følger rigtig meget for at forstå mimikker og forstå kropssprog og forstå toneleje, man skal arbejde i. Han gør netop det, lidt sjovt, når han så laver den her live. Han har en til TikTok, tror jeg det var en til Instagram, han har en til YouTube, han har en til Facebook, han har 5-6 telefoner stående rundt om sig og optager til alle de her platforme samtidig. Jeg synes, det er fascinerende. Da jeg så det første gang, så jeg hold op, kan vi også gøre det sådan? Selvfølgelig kan vi det. Det havde jeg bare aldrig tænkt over, at vi kunne gøre det på den måde. Så der er også andre måder, man kan gøre det på. Det er ikke nødvendigt, at man skal have 6 telefoner stående på den måde. Det er bare hans måde at gøre det på. Så nummer 16. Del en produktanmeldelse fra en influencer i din niche. Så hvem kender du i din niche, som der netop er influencer, som der netop kan gå hen og snakke om det produkt, som du eventuelt har. Hvis du laver dit produkt til en affiliate, så andre kunne tjene penge på at lave anmeldelser af dine produkter. Så hver gang de solgte noget igennem deres, så vil de tjene en provision, plus du vil sælge din vare og tjene penge den vej igennem. Når de har lavet den video, hvordan kan du dele den ud? Sjovt nok, her der er nogen, der tænker, er det her muligt? Ja, det er faktisk muligt. At du lige så snart det er nogle andre end dig, som der fremlægger det, så får alle folk, som der kan relatere til den person, som der forstår den person, netop tænke, det er også muligt for mig. Og i og med, at det ikke er, nu skal du se mit produkt, men for rettere sagt, nu skal du høre, hvad jeg har opdaget med det her produkt. Så er det sådan, folk lytter anderledes efter. Så hvis du kan finde influencer, der kan fremvise dit produkt, og det er også derfor, at Russell Brunson, han gjorde det, han gav hver gang han lavede en ny bog, så gav han det ud til forskellige, så de kunne læse den og lave anmeldelse på den her bog. Han forlangte ikke, at de skulle gøre det, men han gav blot sin bog væk til folk, som der så var i den niche, som der havde interesse i den bog. Og de fortalte jo så om, at de havde fået den her bog, og det var fedt, og og nu skulle folk bare vide. Og så var det, at han jo netop tjente penge den vej igennem. Så, nummer 17. Post et billede af dit arbejdsområde. Det kan være, jeg siger rigtig meget. Mit skrivebord, det er, jeg har ADD, og jeg har simpelthen så mange ting i gangen, så mit skrivebord, det er ikke pænt at tage et billede af. Men jeg har min baggrund her, jeg kan tage billeder af, og sådan for at vise. Men du kan faktisk, hvis du har ordentligt dit, og alting ser clean ud, så kan du jo sådan set sætte dig ned, og så tage et billede af, at du sidder og arbejder med papirerne. Nu er jeg bare typen, der arbejder med 4-5 projekter ad gangen, så papirerne til hver projekt ligger der over hele bordet. Så det er lidt råd på det på. Men hvordan kan du udnytte den del, hvad det projekt er lige her nu? Det kan også være, at du er i gang ude her. Så kan du tage et billede af, at du er i gang derude. Det kan også skabe interesse. Der er så mange muligheder i den her. Så, nummer 18. Lav en Throwback Thursday. Throwback Thursday, det var at se tilbage på ugen, der gik. Hvad er der sket den her uge? Jeg ved ikke om min familie, nogle af dem, jeg har i min familie, de har en tendens til at hver nytår får vi
et brev fra dem, hvor vi hører om alt, der er sket igennem hele deres år. Så det er en throwback på året. Hvad vil du lave en throwback på ugen? Fortæl dig om, hvad der er sket den her uge? Hvad er der kommet nye i? Hvad har I fået nye inspirationer? Hvad har I fået nye tanker? Hvad er jeres nye mål, I tænker på at skulle nå? Det kan skabe en interesse i din virksomhed, hvor I folk tænker, det var da egentlig spændende det der. Det kunne godt være, at jeg skulle følge med i, hvad I tænker i det her, og hvad er deres nye muligheder. Simpelthen throwback, hvad er det, der er i fortiden, som jeg kan udnytte til fremtiden? Nå, næste. Nummer 19. Start en meningsfuld samtale med dine følgere via kommentarer. Dem jeg følger, de anbefaler så meget det her. Og der er noget, jeg er elendig til, så er det netop det her. Jeg ønsker altid at gå ind lige ind til benet, ligesom Tony Robbins gør. Lige ind til benet. Hvad handler det her om? Lad os løse det. En gang, en samtale, færdig. Men rigtig mange har behov for en længere samtale til at opbygge det hele op og skabe den her ekstra interesse. Og nu kan jeg ikke huske, hvad hun hedder. Men en af dem, jeg følger, genial kvinde, og jeg skal nok vende tilbage, lige så snart jeg kan huske, hvad hendes navn er, og fortælle om det. Men en af de vigtigste ting, hun siger, det er, at hver uge skal du sådan set lave et opslag, hvor du simpelthen skaber en samtale med dine følgere. Hun er rigtig god til at bygge grupper op og skabe interesse ind i de grupper. Og hun får folk til at snakke ind i de grupper. Simpelthen ved, at hun stiller spørgsmål. Og ved, at du stiller spørgsmål til dine følgere, så du kan starte en samtale. Og det gælder på Instagram, det gælder teknisk set også på YouTube, kan du også gøre det. Og du kan også gøre det på Facebook, du kan også gøre det på LinkedIn. Alle stederne handler om, at du starter en samtale, hvor du kan føre samtalen videre. Og et spørgsmål på lyde, hvad er din største udfordring inden for X? Og hvad ønsker du at opnå i år? Hvad ønsker du at opnå hen over næste uge? Hvad ønsker du at hele tiden den måde starte en samtale, så at du kan få det længere. Nummer 20. Post et foto af dit team eller samarbejdspartner. Så hver gang du har nogen, du laver noget sammen med, få taget et billede. Vis, at du er i gang med ting. Vis, du har samtaler med nogen. Det gør en kæmpe forskel, når andre kan se, at du har andre, du samarbejder med, at I er aktive. Folk ønsker at være en del af noget større, så det her, det er simpelthen at gå ind og gøre en kæmpe forskel for dig og din virksomhed, at folk de kan følge dig. Og der er rigtig mange, der ikke ser de her fordele, ser de her muligheder, men folk har behov for at have tillid til dig og dine produkter, og det gør de netop ved at begynde at følge, hvad er det, du har gang i, hvad er det, der er for nogle ting, du laver. Og det her, det er nogle af de gode måder, du kan netop gøre det på. Det var det fra 11 til 20, og jeg kommer tilbage i næste video, hvor jeg netop kommer ind og snakker om 21 til 30, hvor vi ser på lige præcis, hvordan du kan udnytte de sociale medier bare en lille smule mere, så du kan nå længere ud og skabe en større interesse. Jeg hedder Jan Liel. Har du nogle spørgsmål, så endelig skriv dem herunder i videoen, skriv dem til mig, og så skal jeg tage spørgsmålene op i en anden video. Og ellers så vil jeg bare ønske dig en rigtig dejlig dag. Jeg ser frem til at komme med den næste video til dig. Hej så.